har lidt travlt. Ja, undskyld, kom sig ud af døren. Skal vi gøre os klar sammen inden Sofies fødselsdag på lørdag? Ja, jeg tænker også selv på, men jeg tænker, at vi køber en gave sammen. Ja, lad os gøre det. Okay, godt nok. Ej, det er løgn. Hvad sker der? Nu er han fandme aflyst vores aftale igen i morgen aften. Hvem? Rasmus? Ja. Hvordan går det med jer? Altså, det går meget godt. Skal du sukker i? Jo, tak. Eller? Det går sådan lidt op og ned, vil jeg sige. Tak. Jeg føler bare, at lige nu, der er det mig, der tager alle initiativ. Altså, han skal bare lige engagere sig lidt, og så er jeg sikker på, at det hele nok skal komme. Hvordan går det egentlig med dig? Med mig? Ja. Hvad tænker du på? Der var der ham Oliver. Han var meget sød. Oliver? Ej. Ej. Hvad så med Alexander fra Spanskålet? Ej, slet ikke. Hvad jeg synes, han er så meget lækker. Hej mor. Hej skat. Hej Julia. Hej, hvor hyggeligt. Hej Bettina. Hvad var det nu, I skulle i aften? Jamen, vi tog til Sofies fødselsdag. Åh, det er også rigtigt. Og hvad skal I så senere? Altså, jeg tror, at planen er, at vi bliver der, så nogle dreng over. Nå, så skal I måske ud og score. Altså, jeg har jo en kæreste, så jeg skal i hvert fald ikke. Åh, det er også rigtigt. Men måske det er Milles tur til at score ind i aften. Nå, kommer der nogle lækre fyre? Nej, det gør jeg, mor. Kom, nu går vi ind. Så må I have en god aften. Tak. Hej. Hej, Pia. Hej, skat. Tillykke. Klar til din tur! Tag en body tequila på den, der sidder til venstre. Bolle! Det er din tur, Julia! Nærmest den, der sidder på brøjen. Åh, Mille! Åh! Nej, Pia, det er sygt, det kan du ikke til. Mille, for helvede, du har sgu drukket en halv flaske vodka! Jeg synes, det er ikke, du løg til lige for helvede.
Havde du dansk i går? Nej, for at gøre skyggelig. Nej, heller ikke mig. Rasmus har skrevet faktisk i går. Nå? Han undskyldte for, at han har aflyst sidst. Og så har han inviteret mig faktisk på middag i morgen aften. Nå? Ja. Vil du se, hvad jeg har købt? Det er godt. Hvad synes du? Så grim eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Den er virkelig flot. Virkelig flot. Hvad så? Hvad sker der? Jeg slog op med Rasmus. Jeg kom hen på restauranten, og så dukkede han bare aldrig op. Og han ringede en gang eller skrev. Jeg gider det bare ikke mere. Han er bare pisse utilregnelig og opfører sig som en kæmpe idiot. Altså, hvad så nu? Er du ked af det eller hvad? Nej, altså det er fint nok. Fuck drengen, nu er jeg fri fra ham, kan man sige. Kom, vi tager hjem. Mille? Mm? Jeg vil bare gerne fortælle dig, hvor glad jeg er for, at du altid er der for mig. Mille, hvad laver du? Er du lesbisk eller hvad? Jeg skal tisse. See her come down through the clouds. I feel like nothing left to give. Nothing to lose. So come on, love, try your sword. Shoot me to the ground. You are mine, I am yours.
let's not fuck around. Cause you are the only one cause you are ground. It choked me to the bone.